I dag skal vi snakke om Hø Olsen 2014, testpiloter og Her er Finn. Finn har, ligesom alle andre mennesker, et optimalt stimulationsniveau, hvor han er i flow og trives bedst. Hvis niveauet af stimuli ligger under Finns OSN, vil han komme til at kede sig, da vi mennesker har brug for stimulationen. Hvis Finns OSN bliver overskrevet, bliver verden uoverskuelig for ham. Det vil betyde, at Finn vil blive stresset, ængstelig og vil begynde at trække sig. Hvis ikke han formår at trække sig og udelukke nogle af de mange stimuli, mister han styringen over hans adfærdsregister. Og så går han i panik, eller i værste fald mister bevidstheden. Vores optimale stimulationsniveau kommer af vores basale arousal tonus. Finn her har en lav arousal tonus og dermed et højt stimulationsniveau. Dette kan man sammenligne med et glas, der kun er en lille smule fyldt. Finn kan altså møde rigtig mange stimuli, før hans glas bliver fyldt og han dermed opnår hans optimale stimuli -niveau. Og før det flyder over, Finns ven, Bente, har en høj arousal tonus og dermed et lavt stimulationsniveau. Dette vil sige, at hendes glas nærmest allerede er fyldt. Så skal der så ikke så mange stimuli til, før hendes glas flyder over. Så går man sensation seeking. Sensation seeking det er trangen til at opsøge nye og intense sanseoplevelser og være villig til at tage forskellige risici for at opnå dem. Her består der af fire forskellige delfaktorer med reference til hver deres adfærdsområde. Og der øh, bonger find rimelig hårdt ud på alle <laughs> disse øh, områder, hvilket øh, I nu skal være vidne til. Så den første det er Thrill and Adventure Seeking. Øh, og det er trangen til adrenalinpumpende og fysisk grænseoverskridende oplevelser. <laughs> Her kan I så se Finn. der øh, er i gang med at skydive. Så går vi videre til øhm, experience seeking. Og her ser I så find være på en rejse med nogle dejlige damer. Øhm, og, det, og experience seeking handler altså om søgen på stimulation og nye oplevelser gennem sind og sensor. Og her er det eksempelvis ting som rejser og, og også musik, som, ligesom, øhm, som øh, ligesom spiller ind i denne delfaktor. Så har vi disinhibition. Det handler om frigjort adfærd og søgen på stimulation gennem en hedonisk livsstil. Det er ting som vilde fester, mange sexpartnere og rusmidler. Og her så er vi altså øhm, Finn. Han er on fire. Så har vi boredom, så skabt. boredom, så Øhm, og det er modvilje af monotoni og gentagelse, øhm, og det fortæller altså os om, om, at Finn har den her indre restløshed og impulsivitet, og han har masser af krudt i røven, og kan ikke lide at sidde stille, osv. Yes. Så har I fået lidt en idé om, øh, ifølge Zuckermans øh, sensation seeking, hvordan øh, Finns stimulationsbehov er rimelig stort. Om Finn er risikovillig og spændingsøgende eller mere forsigtig og tilbageholdende kan selvfølgelig også afhænge af situationen. Lad os antage, at Finn står over for en flertydig situation, altså en situation, hvor han ikke rigtig ved, hvordan han skal opfatte situationen eller agere i den. Hans evne og lyst til at håndtere situationen afhænger her af hans flertydighedstolerance. Et eksempel er, at vi får Finn til at kigge på figuren her. Hvad ser han? Finn siger, at han kan se to ansigter, der har front til hinanden. Nu udfordrer vi Finn. Vi spørger Finn, om han kan se andet end de to ansigter, der har front til hinanden. Fins svar kan her afhænge af hans strukturbehov. Der er nemlig en sammenhæng mellem strukturbehov og flertydighedstolerancen. Lad os antage, at Finn er vant til orden, rutine og struktur, altså at hans strukturbehov stort. Af den grund vil han ikke kunne overskue eller magte flertydigheden. Han er altså vant til at se tingene på en bestemt måde, og derfor kan det være svært for ham at danne et nyt indtryk. Derfor vil hans svar være nej. Find vi altså ikke kunne se, at der er en vaseformet figur mellem de to ansigter. Lad os nu antage, at Finn har et lille behov for struktur. Finn er impulsiv og takler situationerne med selvtillid og en tro på, at tingene nok skal lykkes. Det er ikke vanskeligt for Finn at ændre perspektiv eller forholde sig til de her flertydige situationer. Finn kigger nu på figuren og bliver ikke frustreret over, at han lige skal bruge et par sekunder på at se, at der rent faktisk er en vaseformet figur mellem de to ansigter. For at opsummere, så kan man sige, at den enkeltes adfærd i en given situation kan afhænge af det optimale stim stimulationsniveau, stimulationsbehov og strukturbehov og flertydighedstolerancen. Ovenstående er altså forskellige fra person til person, hvilket også resulterer i forskellige personligheder, adfærd og dispositioner. Og oh ja, yeah, hvordan mennesket, mennesket adskiller sig fra hinanden. Køben, jeg jeg. Oh. Var Køben, synes, det er meget dort. Tak for i dag, gutter!